Jeg er Camilo. Og jeg er Grande. Og vi er Camilo og Grande. Et nyt sammensat ord af to ord. Det ene ord, det er reggaeton, som vi kender fra Ayaleguta la gasolina, eller papi papi, papi chulo. Og det andet ord, det er dansk, og det kan Camilo lige forklare. Det er sådan noget med kære lille mormor, kære lille mormor. Og så vi blandet det. Og så ødelægger det diskoteker. Man kan også beskrive det på en helt anden måde. Og gøre sådan her. Det er vores musik. Sådan kører det. Sådan kører trommen altid.